Så nu går vi tur med Rødhætte og ulven. Og så har vi den ene arm frem, så smadrer vi den ene arm, så ryster vi den lidt, smadrer vi munden, siger ja, skorpion, fuck. Ej, jeg tror ikke lige, jeg gør det her. Jeg tror, jeg gør en dummere. Ikke dernede, hvor klovnen var. Jeg siger bare, at han revser. Jeg tror lige, jeg så ham. Help! Hvad fanden? Nå, det taler damer med. Nå, det taler mænd med. Og det der, det ved jeg ikke til at lave med. Det er måske til at lave med. Det her. Eller det her. Numse prut. Jeg siger det her ord. Fuck. Help me. Nogen efter mig. Kom efter dig. Skål mig. Til min venner.